Hej, jeg hedder Kira Vrestrønden, og jeg underviser på faget From Cold War Experience to Cyber Wars, som er et obligatorisk kernefag på masteruddannelsen i Intelligence og Cyberstudier. Ambitionen med faget er at give dig et fundament for de kommende studieelementer på uddannelsen, både inden for efterretningsstudier og inden for cybersikkerhedsstudier. I forhold til cybersikkerhedsdelen, så fokuserer faget på at give dig en grundlæggende forståelse for, hvad der er særligt ved cybertrusler, hvilke forskellige angrebsformer der findes, og hvordan man kan håndtere cybertrusler. Derudover så fokuserer faget på at give dig et historisk overblik over, hvordan cybersikkerhedsdomænet har udviklet sig, og hvilke dilemmaer der opstår, når en cybersikkerhedshændelse indtræder. I forhold til efterretningsdelen, så indeholder faget en introduktion til, hvad efterretninger er, og til efterretningskredsløbet. På faget behandler vi også efterretningsfejl, og hvordan paradigmatiske fejl har haft store indflydelse på efterretningsorganisationer i hele verden. Derudover behandler vi også forskellige nationale efterretningskulturer, tilsyn og ansvarlighedsdebatter, som fylder rigtig meget inden for efterretningsstudier. Endelig introducerer faget også kort til fænomenerne informationskampagner og til såkaldte active measures, som begge to handler om at opnå indflydelse eller påvirkning i et andet land, ofte med henblik på at destabilisere og skabe usikkerheder. Når sådan nogle hændelser indtræder i det digitale rum, så taler vi ofte om det, som vi kan en form for digital ufred. Alt i alt, når du har taget det her fag, så har du en større samfundsvidenskabelig og begrebsmæssig værktøjskasse inden for både efterretningsstudier og cybersikkerhedsstudier.